Kan jeg få 5 Big Macs? Ja tak, det er godt. En ejer med haste med Lincoln er blevet kørt ned. Og når han er 56 skidt. Brønden er 36, det var der opmærksomhed, hvor stor grin af. Over 38 skidt. Drej til venstre lige inden sammen. Åh, pille til Mike, er du okay efter de lige pitter dig? Bare med 32 skidt. Og så faktisk, de sparkede mig sgu af, men jeg er okay, jeg spiser dem nu, fra også til langt. Jeg spiser dem nu. Okay, betyder, jeg spurgte dig en BF'er nu her, på min position. To mennesker på, uden trøje på, ligner noget bande. Jeg kan godt lige bruge en ekstra måned, før jeg sætter den ind til siden her, Mike til 7. Mike til 7 med modsat, jeg sætter kurs på midtbyen nu her, Mike til 7. Ja, han har haft ham, fuck ham. Bande. Jeg skal bare lave en VM-video, så lave en VM-video. Okay. Okay, nej, skal vi lave sådan noget Rockstar Editor, hvor vi... Nej. Nej, fuck det. Vi laver bare sådan en trykkervideo. Og så smider sådan nogle IRL-politikklips ind i midten. Sådan nogle sjove IRL-politikklips. I got you, homie! Jamen det, der sker, det er, at da han skyder sin peberspray af, så kommer der en meget kraftig stråle. Og da den stråle rammer panden, så giver det sådan et tilbageslag af pebersprayen, som så ryger over i hovedet på mig. Og jeg får det i begge øjne og ind i munden også. For sat. Ej! Desværre kom jeg lige til at skyde peberspray i øjnene på Peter. Hvis du har en person, du kan sende ud af. Bjarne? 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 Nej! Ah! Hvordan får jeg ham ud? Hallo. Ej! Skal vi røve? Lige nu, eller? Nej! Hallo! Hallo, sig lige, at det er en fejl. Det ved jeg ikke, skal du høre noget sjov? Der er taget hold til højre, Mike-skift. Nej, 11-27. Vi jagter både ham på grønne, og så jagter vi en motorcykel med to grønklædte mænd. Er du okay, du griner? Okay, der er et, der røg dig. Jeg har godt hørt fra en roasted toast, der de ikke tager i, eller hvis de ikke tager i. For helvede. Au, for helvede, mand! Hold da op. Den løvende. Svin ham til. Nej. Prøv her. Din fede retard, den pedaler sidder i midten. Det er fucking bremsen. Prøv at trykke lidt på den. Det var vildt. Kom. Begge to. Kom. Bro, der er en fugl, der angriber min høns. Hvad sker der? Jeg mener, det er en fugl, der angriber. Ja, det snak må du ikke snakke herinde med. Nå, røven. Jeg kan se på røven. Den angriber synes... Okay, jeg skyder den. Jeg har synes, det er luft. Lad nu være. Jeg mener det. Fuck af med det. Det snak må du ikke snakke. Ham der er et rødhåret, ikke? Han har sagt, at han vil skære min røv af og voldtage den, og jeg ved ikke hvad. Hvad? Ja. Så ind nedlagt! Hastemelding, jeg er klar til at neutralisere, hvis han prøver på noget. Prøv at nedlegne over derfør. Han løber på taget. Han stikker af i østgående retning via taget. På det tag herovre nu, jeg har lige stukket. Han er nedlagt. Okay, så kan vi svare. Fuck, jeg ved, hvad de rater på. Oh, shit.
tip 10, der er en løs ko hernede ved bakken. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre på appetit. Kom vel op, Silje. Det er det færdigt, der er på appetit og siger. Hvad kører? Det er mange mand. Du er så dårlig til at køre. Har du ikke lært, hvad en bremse er, eller hvad? Har du ikke lært, hvad en bremse den er? Jo jo, men... Jeg var ikke klar over, hvor bilen kunne flyve. Undskyld. Jeg er så ked af, hvis du får min patter i hovedet. Nej, men det er jo kun en god ting. Det tror jeg, han har det fint med. Det er kun en god ting. Jeg håber, du gjorde det med vilje, så du kunne få min patter i hovedet. Ja, det er hele var gennemtænkt. Jeg kører galt med 250 km i timen for at få patter i hovedet. Det er helt korrekt. Det er hele var gennemtænkt. Prøv at se, Ruben. Det er sådan, du får patter. Ja, bare vent til resten af korpset hører det her. Altså, jeg drøber, når jeg ser på dig, og du kører galt, så du kan se på mig. Det kan noget. Det er jo næsten yin og yang, jo. Ja. Jeg kan godt sige dig, jeg bliver lidt fugtig. Ej, det sagde jeg ikke, det der. Det glemmer vi bare alt om. Ah! Hvis de kører, de fortsætter nordpå. Per liter. Lad mig få nakke ham. Gør det! Ja, ses, bror mand. De vil sige, det er mig, jeg skyder efter! Hvor vil de træffe sig? Sheesh! Vi er masser på, at... Jeg har aldrig fået noget, hvad skal jeg have til? Jo! Nej! Hold jer ind under bygningen, så bliver I ikke kudt på mig, det er skidt. Så er det bare ikke igennem midtbyen, hvor går der rækker havde til at og måske jeg selvfølgelig kun er god musik, der er for første. Den direkte kurs, vi har foran, altså. Og måske vil sige, at han er forulykket. Afskjør. Skal jeg ikke tage ham til at fortsætte, så? Hallo, Pelle, kom. Vi kan bruge noget backup nede ved... Det var også hvad hedder det nu? Den hedder... Ja, hvad smil! Sig appelsin! Appelsin! Jeg tror, der er en af dem, der blinkede. Skal vi ikke tage den igen? Og skulle der en af dem, der grøntede på, så skal vi lige tømme en tier ned i den her pøl hernede. Nej, jeg tror, der er en af dem, der blinkede. Skal du med? Ja. Jeg er med nu. Smil! Også to. Jamen, hvis du møder en perk af en og en, så er det noget af de høfligste mennesker, og vi hjælper med alting. Ja, I går med ind og spørger, hvad er vores problem hele tiden? Det er fucking flere. Ja, lige præcis, men... Alt markering, vi ser på dem, det skal fratages og beslaglægges til videre efterforskning i SS26. Hvad med en tatovering? Skal vi så skære den af dem, eller? Ja. Ja, ja. Sæt dig ned, din lille luder, mand! Sæt dig ned! Sæt dig ned! Sæt dig ned, mand! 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 Så får du en bob af på igen, ikke? Kræftede med nej, mand. Det gør. Nej, det gør du ikke. Det gør du ikke. Nej, nej. Ja, det er... Ja!